tradition. Og det område, der ligger omkring det, skulle gerne blive et dejligt imperielt land, hvor folk kan bo. Du ser ret ud i skoven og møder fjenden med oprejst pande. Find roen og styrken inden i jer, hvor I end må gemme den. Tænk på alt det, I har kært hjemme i vores dejlige fædreland. Hvem er jer? En ligegyldig kæft. Hun er blevet skåret i hovedet, og tydeligvis også halsen. Stod flere sejt svær. Kamp. Jeg er sikker, hvor hun er død. Fuldstændig så. Skjaldmord! Hele tiden! Alev! De kommer jo alle vejen! Okay, kom nu! Skjaldposition, den vej! Skjaldposition! Million, 2 gange efter mig! Skjaldposition! Okay, 2 kilometer efter mig! Kigger på os! Ser på os! jeg vågner! Det er zombie! Nej, han er bare... Du er syg! Det var langt nede! Langt nede! Kom ned! færreste legionærer har mødt, og de fleste af jer er kommet igennem med live. Hyld jeres faldne kammerater. Hyld vores faldne kammerater. Ja! Til døden! Til døden! Til døden! Til døden! Det offer, de 4-5 legionærer har gjort for jer, skal I huske for altid. Deres grav vil ikke blive glemt. I må holde denne her garnison, lige meget hvad der kommer. Kan det være drager eller uddøde monstre, hverken geder, barbarer. Vi holder den for kejseren. Til døden! Til døden! For kejseren! Til døden!